Ja. Jeg bliver nødt til at sige det, som det er. Det går ikke ret godt for vores cirkus. Hvorfor? Hvad mener du? Men... Ja, jeg forstår jeg godt. Lige siden jeg rejste med Ringling Brothers, har jeg jo set potentiale i alle sammen. I alle sammen forrygende, fantastiske, fuldstændig fabelagtige artister. Jamen, hvad er så problemet? Ja, altså... Ja, altså hvad? Ja, altså... Det synes publikum åbenbart ikke. Men du ved, jeg kan ikke lide os eller hvad? Altså, rolig, rolig. Det handler selvfølgelig ikke om jer. Men tallene. Bundlinjen. Orson, vil du? Ja. Jeg har været igennem regnskaberne på kryds og på tværs, og det ser ikke godt ud. Hvis ikke den her sæson i Hutter's Hollow bliver bedre, så er vi færdige. Hvad? Hvad? Men sommeren i Hutter's Hollow har der altid været en succes. Normalt plejer ja, hele byen jo at komme ned og se os slå teltet op midt på fælden. Ja, altså det er rigtigt nok. Jeg har de samme kunder år efter år, som bare gerne vil spå sig høre, som de ikke har en chance hos deres nye udkårne. Ja, altså vi har været på fælden i halvårs halvår, så længe nogen kan huske. Ja, folk kan måske godt lide os, men de vil altså ikke betale nok til, at det hele kan løbe rundt. Ej, hallo, rolig. Rolig nu. Jeg tror, det hele handler om markedsføring. Og markedsstrategi. Om at tænke stort. Større end Orson. Nej, helt seriøst. Det hele ligger i, hvordan vi markedsfører os selv. Altså, se nu bare på vores navn. Hvis vi nu hedder noget som Ringling Brothers, eller Circus Arena, eller Grand Circus. Ja, Grand Circus. Grand Circus. Er det ikke lidt oplæst? Jo, og idéforladt. Altså, prøv at tænke på, hvad cirkus er for os alle sammen. Altså, hvad er kernen i vores cirkus? Det er da livet. Altså, hvis det skal hedde noget, skal det da være Circus of Life. Så bliver det da ikke mere livsbekræftende. Circus of Life. Nej, nej. Nu skal jeg fortælle jer noget. Det eneste, der interesserer folk, det er far og død. Circus of Death. Der har I den. Vendig. Grand Circus of Life and Death. Ja, det er jo storsted. Det er jo det, vi skal hedde. Welcome to Circus, the Circus of Life. Come along, city folks, to bring your wife. Come tag along and turn out, smooth out your wrinkled brow. Now look to the ceiling and you hold your breath, 'cause this is the circus of death. A man might fall down and another one drown. This is the circus of life and of death. Silence now, everyone. There's magic for anyone. A true sleight of hand, that's why it is grand. A true sleight of hand, that is why it is. Of life and death, we're here to startle you, to make you lose your breath. We're kicking your marbles through.
life and death. Sorrow for every day, our circus is here to stay. Var det dig? Urimeligt. Det er jo fuldstændig urimeligt. Alle prøver at plukke en. Se for eksempel de to. De skal både have kost og logi. Kære løn. Jamen, hvordan får man det hele til at hænge sammen? Så den anden dag kom der nogen og sagde de hjælp. Fattige børn. Fattige børn? Fattige børn! Hvem tror de, jeg er? Alle misses fader. Børnehjem. Alle er så urimelige. Siden min kone, Hanna, forlod mig. Ja, hun rejste. Hvor rejste hun egentlig hen? Med et cirkus. Et cirkus af alle ting, sådan en flok klovne og driver dig. Jeg har givet hende alt, siger der. Alt. Et klædeskab. Seng. Fast arbejde. Med husholdningen. Denne dejlige hjem. Denne velhavende og, må jeg selv sige det, ret smukke mand. Jeg har givet hende alt. Og så rejste hun. Med et cirkus. Et cirkus? Ja, et cirkus. Et cirkus. Måske var hun syg. Ja, jeg var jo læge før jeg blev borgmester. Og jeg havde mange kvinder, som havde alt, men forlod hjemmet. Gjorde du? Ja. Men der var et middel, der virkede hver gang. Varme omslag og dråber af stryknin. Og måske en lille blanding af morfin, ja. Lad os sige, de blev ganske medgørlige. Nå da. Nu står jeg tilbage med min steddatter, Victoria. Victoria? Ja, Victoria. Det er jo slet ikke billigere at have sådan en ung pige gående. Hun skal både have kjoler og smykker. Ja, og mad. Mad? Ja, ja, mad. Nå ja. Ja. Men jeg føler jo, at jeg har et ansvar. Ja, et ansvar. Ja. Jeg er jo den eneste, hun har nu, når hendes mor er rejst. Jeg aner snart ikke mit levende råd. Jeg tænker, det bedste måske er, hvis jeg giftede mig med hende. Er det nu klogt? Ja, ja. Jeg har tænkt det hele igennem. When I look at my Victoria, I feel young and so me for ya. She is so young, sweet and tender. I need someone to defend her. And of course she calls me father. But I know that I would rather be the one to come and bet her. Even though that might upset her. She's a pretty little thing. And she has to wear my ring. Oh, my hands want to caress her. Oh my God, I must possess her. She will change her steed opinion and see that I am no minion of the cruel master below. I'm the one that comes to go. Other men turn green with envy. John Paul and George's and Henry. And her smell is like this toddy.
sweet and strong with youthful body. She's that pretty little thing, and she has to wear my ring. Oh, my hands want to caress her. Oh my God, I must possess her. Who will say that I'm too old? Don't believe what you've been told. I'm not an aging swine, I'm more like vintage wine. God will see that I'm no monster, I'm just as close as her sponsor. I can nurse his feet and tuck her, I can kiss and touch and hold her. And of course there was her mother, but that's quite another bother. You know, she left with that blasted circus without no means, sense, or purpose. Blasted woman. Hvad snakker I om? Victoria! Min dejlige Victoria, hvis du netop har snakket om det ansvar, jeg føler, jeg har over for dig. Og der er også den økonomiske og den juridiske side af sagen. Og det er jo vigtigt, at vi ser på det fra alle aspekter, og ikke kun et moralsk, traditionelt lys. Det er jo, hvad der er bedst for dig. Oh. Ja. Hvis jeg nu... Hvis nu du hvad? Ja, den bedste måde, jeg kan tage vare på dig, er hvis jeg giftede mig med dig. Hvad? Ja, hvis jeg nu giftede mig med dig. Er du splitterskrup ravende vanvittig? Nej, ligefrem vanvittig. Du er dobbelt så gammel som mig, og du skulle forestille dig at være en far for mig. Jeg skrider. Old and greedy, never shouldn't call me sweetie. I will live my life without you. I'll be glad when I know how to. You think it is all about you, gave me reasons for to doubt you. You just thought that I was naughty, but you never really saw me. Well, I won't stay. I won't stay. I wanna make I'll make you stay. I won't stay. I'm gonna go away. You say you I live. That's why I you want the bay. She won't stay. She won't stay. No, she'll never stay. You think that you can possess me, that you're going to caress me, that I'm gonna stay forever, that you're wise and smart and clever. You think I will be your daughter, all because you love my mother. Pain was all you ever brought her, and I think she loved another. Well, I won't stay. I won't stay. I wanna make you pay. I'll make you stay. I won't stay. I'm gonna go away. You say you I live. That's why I you won't wanna be. She won't stay, she won't stay, no, she'll never stay. Your mother left you, she left you for a circus. Well, you lie, all you did was just to hurt us. Your mother left you, was evil, bad and selfish. Well, you lie, she was treated rather hellish. I won't stay, I wanna make you pay. I'll make you stay. I won't stay, I gotta go away. You say you I live, that's why you I want to pay. She won't stay, no, she'll never stay.
mig så virkelig undskyld, det var ikke med vilje. Hvor skal du hen? Så. Jeg skal ikke nogen steder, jeg skal bare væk. Okay, er du på kant med loven? Hvad? Ja, altså skal du væk fra politiet? Politiet? Nej. Jeg skal bare væk. Jeg skal væk fra min stedfar, den idiot. Okay. Hvilken slags idiot? En stor, fed, liderlig, klaphat idiot. Nå, den slags idiot. Men hvorfor er det, han en idiot, din stedfar? Fordi han vil gifte sig med mig. Ja, det er godt nok lidt usædvanligt, var. Så, men hvorfor? Fordi han er en stor, fed, liderlig... Kraftidiot! Ja. Men hvad med din mor? Jamen, hun er rejst. Væk fra kraftidioten. Ja, fra kraftidioten. Men hvad sagde du, du var lille? Ja, du har vel ikke altid boet sammen med kraftidioten? Pantalone. Jeg hedder kraftidioten Pantalone. Men nej, det var anderledes. Anderledes? Ja, det var anderledes. She was crying. I was dancing in the attic with
Det har vist ikke været helt nemt, var? Nej. Men hvad med din mor? Hvad siger hun? Jamen... Jeg kan ikke rigtig huske hende andet end at... Hun duftede af lavendel og var rigtig sød. Lavendel? Men hvorfor stak hun af? Ja, okay, kraftidioten. Men hvorfor tog hun ikke dig med? Jeg ved det ikke, og jeg burde også føle mig svigtet, men jeg føler ikke, at han lod hende. Pantalone. Den nar. Det var det vist på tide, du stak af. Ja, det var på høje tid. Men hvad med dig? Hvem med mig? Ja, jeg er en klovn. Ej, det er jeg altså sikker på, du ikke er. Men det er jo det, jeg er. Jeg er en klovn. Ej, så må du ikke tale om dig selv. Altså, jeg er sikker på, at du både er sød og fornuftig, men... Jo, tak. Men det har jeg nu altid været. Og hvad er der egentlig også galt i det? Galt? Det er der ikke noget galt i. Man plejer bare ikke at omtale som en klovn. Men det er jo sådan, Peter, Bibister og jeg, vi tjener vores penge. Når vi ellers tjener nogle penge, så... Når du er en klovn! Ja, jeg er en klovn! Nej, du er en klovn! Ja, jeg er en klovn. Det er jo det, jeg hele tiden har sagt. Så. Nej, du er en klovn i et cirkus! Ja, altså, hvor skulle jeg ellers være en klovn? Til en børnefødselsdag? Nej, du er en klovn. Jeg troede, du var et fjols. Tak. Og du måske selveste Einstein. Men du troede, jeg var en klovn? Ja. Men hvordan er det? Hårdt. Ja. Og koldt om vinteren. Nej. Altså, cirkuslivet. Sådan livet i arenaen og... Rejs fra sted til sted og møde nye mennesker og nye piger. Nå, det... Ja, fortæl, hvad du har oplevet. Okay. I just met this girl, I knew her one summer and all was just fine. But life in a circus is life in a trunk, so I had to leave her and then I got drunk. Life in a circus is life in a trunk, love is a surplus, so mostly I'm drunk. Yes, life in a circus is life in a trunk. So I had to leave her and then I got drunk. So I had to leave her and then I got drunk. Men det var da trist. Hvor er hun så nu? Nå, nu vil jeg skifte min længe klov fra Bjerringbro eller sådan noget. Så. Ja, så hellere være gift med en klovn end en kraftidiot. Nå, kraftidioten. Hvad gør du? Jeg ved det ikke. Jeg har ikke nogen steder at tage hen, og jeg kender heller ikke nogen. Jamen så tag med mig. Der er altid noget at lave cirkus. Altså. Kan jeg godt det? Ja. Altså, du kan jo altid blive... Klovn.
Hvem har du med der? Nå, det her, det er Victoria. Hun vil gerne være med i cirkus, og nu leder hun efter noget at lave sig. Være med i cirkus? Jo, det skal vi nok kunne finde ud af. Kom med og se, hvad vi kan. Her har du vores stærke mand, Orson. Orson er sandsynligvis den stærkeste mand, du nogensinde vil se. Ja, den stærkeste mand, du nogensinde kommer til at se. Desuden står Orson også for vores regnskaber. Hej med dig. Hej, jeg hedder Victoria. Den farlige, frygtindgydende afdeling. Ikke for sarte sjæle. Barske, brutale bæstier, som kun en med mod, engagement og dristighed kan overkomme. Jeg giver dig Brutus for fanden! Brutus! Hvad så? Hvad for nogle dyr har du så? Ja, altså, Cynthia. Det er elefanten, så. Wow. Ja, så, hunden. Nej, en hund! Hvad kan den? Spil kejder. Forbandet mig. Sit! Ej, ja, følg med herover. Her har vi klonene. Lad mig præsentere. Petta, Pepita og Petrolino. Ingensinde har man set en mage til gavtyve. Ja, godt med dig. Og herover. Sandsirsken Hanna. I alle de riger og Hej, min kære. Du skal bare tage det helt roligt med alle de oplæsemande folk. Og hvis du har brug for lidt ro om ørerne, så kan du selvfølgelig altid komme om i telt og få en lille kop te. Ja, så skal jeg selvfølgelig nok lade være med at læse tebladene bagefter. Sig mig, har du været i et cirkusfar? Jeg synes, at jeg kender dig. Nej, det vil min stedfar aldrig lade mig komme i. Din stedfar, siger du? Og jeg. Og jeg! Jeg er fanfarone. Også kendt som Il Capitan. Jeg har rejst med alle de store cirkusser i verden, og det er de større navne inden for cirkusverdenen selv. Dengang jeg rejste med Ringling Brothers, var jeg særklasse et stort navn. Jeg husker stadig den her ene gang, der jeg mødte den her mest underlige akrobat nogen. Det her, det er Silvio Isabella, som øver akrobatik. Hej Silvio, det her, det er Victoria. Hun vil gerne være med i cirkus, og nu leder hun altså efter noget at lave. Hej. Du ser... Det ser godt ud, ja. Ja, men nu har vi jo også trænet længe, ikke? Ja, det kræver en del. Det kræver faktisk en del træning at gøre det, vi gør. Ja, det er ikke også farligt? Nej, altså, nu er det jo sådan, at jeg ved godt, hvad jeg laver, så det er faktisk ikke så farligt. Vil du prøve? Ej, det kan jeg da ikke. Jo, det kan du da sagtens. Vi skal lige have lidt plads her. Og så stiller du dig herud og starter med at sprede benene, som man siger. Og så prøv at gå lidt tilbage, og så skal du ligesom svinge benet op. Ikke? Altså, det, ja. Ja, Silvio. Ja, det er alt sammen krop og ingen hjerne med ham. Men hvem er den yndige sag, han er ved at fordæve med sine dumheder? Hun er da alt for god til ham. Men ja. Hvis man nu bare lige, hvis... Jeg forstår ikke, der er ligesom fordi noget, der jeg skal helt her derop. På en måde. Okay. Prøv nu bare at svinge benet op. Kan du sagtens. Og så... Hvad fanden foregår der? Prøv lige. Jamen... Er det ikke La Petite Mademoiselle? Det må du meget undskylde. Jeg skulle bare prøve, og det gik ikke, som jeg gerne ville have det. Og nej, det... slet ikke. Du er jo alt for raffineret til den slags klovnerier. Klovnerier? Ja, altså den slags ting, der kræver kun krop og ingen hjerne. Nej, man ser straks, at du med din snarrådige snille er skabt til noget langt mere raffineret. Velkommen, ma chère, til magiens verden. Magiens? Magien. La magique. Er når publikum bjergtages af simple håndbevægelser. Spejlinger, tallenes uigennemtrængelige verden, tilsyneladende troskyldige gerninger tages til trone af et indre publikum. For kun vi ved, hvordan man bruger den her.
han er helt væk? Ja, han er forelsket. When I sit and think about you, I am pretty much about to sing and dance and jump in joy, pirouette like the Bolshoi. All I see around Victoria, birds and sky and all its glory. My heart and my love I give now, you're the reason why I live now. You're such a pretty thing, and I hope you wear my ring. You will be my life and death, yeah. I will live with you forever. I feel lost and sad without you. I would never really doubt you. You are all I want in life. You're the goal for all my strife. All I see around Victoria, birds and sky and all its glory. My heart and my love I give now, you're the reason why I live now. You're such a pretty thing, and I hope you wear my ring. You will be my life and death, yeah. I will live with you forever. Sometimes when I'm feeling sad, I can't even look at you. Sometimes when you treat me bad, you don't know what I've been through. All I see around Victoria, birds and sky and all its glory. My heart and my love I give now, you're the reason why I live now. You are all I see. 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 All I see is you, Victoria. All I see is you, Victoria. All I see is you, Victoria. Wow. Hvor gik de egentlig hen, Aurelio, og hende der den nye, som Silvio er helt forgabt i? Ja, han er godt nok hårdt ramt. Uh-oh. Gik hun med Aurelio? Magien, det kræver noget ganske særligt. Et medfødt talent. En iboende genialitet er jo et stort ord, men det kræver noget helt særligt. En hver kan jo hoppe rundt og lave saltomortaler. Kan du også det? Nej, det var jo ikke det, der var pointen. Nå. Det var bare fordi, du sagde, at enhver kan jo lave saltomortaler. Billedligt talt, altså, man kan jo træne sit lame til meget og bevares. Det kræver vel også noget. Men magien, det kræver snille, snarrådighed, hurtighed. Du har hele publikum i din hule hånd. Du åbner den, og den er tom. Du åbner den anden, og... Tak. Hvordan gjorde du det? En tryllekunstner afslører aldrig sin tricks. Ej, jeg kan godt se, det må kræve noget helt specielt, det der med hold på hemmelighederne og fingerfærdighederne. Det må jo næsten være et kald. To be a magician, don't think it's a mission. It's more like a ruse for those without clues. It's more like a ruse for those without. 'Cause all us are dumb.
their intellects numb. And some are so nice with brains just like mice. Yes, some are so nice, but with brains just like. It's smoke, yes, and mirrors, mirrors and smoke. My magic sends shivers, but life is a joke. So this will intrigue me to make them believe me, to drag them around, to keep them spellbound, to drag them around, to keep them. Yes, look at this hand. Now what is its scent? A devilish detail you can't buy that retail. A devilish detail you can't buy that. It's smoke, yes, and mirrors, mirrors and smoke. My magic sends shivers, but life is a the smell of ammonia. It works just like opium. So let them taste fireworks, and they are lost, these silly jerks. But when I'm with you, nothing is blue. It's rather reverse, it's the end of my search. It's rather reverse, it's the end of my. A pretty girl should see the world. Spun around and swirl. I promise I will show you all London, Bangkok, and Nepal. Your beauty is eminent. Your charm is so eminent. You should be more seen. Yes, you are my queen. You should be more seen. You're my queen. You're my. A pretty girl should see the world. Will you show me the world? Around and swirl. Will you show me the world? I promise I will show you all. London, Bangkok, and Nepal. Jeg vil mega gerne se Himalayas uendelige bjerge. Så skal jeg vise dig dem. Jakob, så Shep her og den uendelige sne. Også det. Men det kan jeg ikke. Hvorfor ikke det? Fordi jeg er rejst, og jeg har ikke nogen penge, og min stedfar, den idiot, han vil gifte sig med mig. Hvad vil han? Gifte sig med mig. Det var avanceret. Men Petrolino, han sagde. Petrolino? Ja, Petrolino, han sagde, at jeg godt kunne arbejde her i cirkus. Ja, ja, jamen, selvfølgelig kan du det. Jamen, Victoria, du skal jo være min assistent. Den yndige frøken Victoria. Magiens fødselshjælper, illusionens hjælpende hånd. Ja, du skal kort sagt være min assistent. Måske en dag, vi kan lave den oversagede dame. Det er jo bare en illusion. Eller vi kunne lave den oversavede tryllekunstner. Måske skal vi starte med noget lidt simplere. Kom, kom, kom. Okay. Hold den her. Den her? Ja. Okay, ja. Hold godt fast. Jeg holder. Begge hænder. Okay. Ja. Og så kommer jeg med den her. Den skal ind her. Oh. Ja. Ja, okay. Og hvad så med den her? Den holder du også bare lige fast i. Okay. Ja. Og så skal den her ind lige her. Nej, den passer herind. Au! Det gør altså ondt! Undskyld, den skulle være ind. Hvad laver I? Ja, hvad laver I? Hvad laver I? Hvad laver I? Kærester de? Hvad laver I? Vi tryller. Nå, det er ikke heller det. Det er magi, små klovnevenner. Det forstår jeg ikke på sådan noget. Ak, fat! Nej, vent nu lige lidt! For satan i helvede, den onde døgn lyner mig.
kvinder og magi. Se mig, jeg tryller. Kammerat, min tryllestav. Og nu vil jeg trække en kanin op af hatten. Wow, og der røg proppen af kaninen. Na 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 na. I feel lost and sad without you. I would never really doubt you. You are all I want in life. You're the goal for all my strife. All I see around Victoria, birds and sky and all its glory. My heart and my love I give now. You're the reason why I live now. You're such a pretty thing, and I hope you wear my ring. You will be my life and death, yeah. I will live with you forever. Victoria! Silvio. Victoria. Silvio. Victoria, det er jo helt klart, det er helt klart. Hvad? Hvad? Ja, hvad er klart? Ja, vi må gifte os. Vi må hvad? Gifte os, du ved, mand og kone, gift. Altså ikke det, man tager, men ja, det man gør. Ja, Silvio, jeg ved godt, hvad gift er. Ja, vi må gifte os. Vi har jo kun kendt hinanden i en halv dag. Jamen, jeg kan jo ikke leve uden dig. Du er alt, jeg vil i livet. Silvio, du er rigtig sød og... Ja, netop, og jeg er sød og smule flot, og du er smuk og klog. Men jeg har ikke nogen ring. Silvio, vi har kendt hinanden siden i formiddags. Jeg vil altså ikke bare sådan der gifte mig med dig. Jeg er træt af, at alle vil gifte sig med mig, og jeg er træt af, at der ikke er nogen, der spørger mig, hvad jeg vil. Et cirkus. Der kommer nogen. Et cirkus. Jeg vidste. Men det skal blive løgn. Jeg skal rippe den for hver en kling, sådan en flok lussede tabere. Min Victoria, det bliver over mit liv. Åh, ved du, hvem det er? Jeg har en rimelig god idé. Kraftidioten. Hvem er det? Det skal jeg sige dig, din klovn. Nej, det er jo mig, så. Ja, altså, jeg er så på banen. Jeg er Pantalone, det er Bisork Norsi. Den store. Jeg er måske den største forretningsmand i Hatters Hollow. Og Victorias retmæssige ejer. Og nu skal hun altså med mig. Mig? Din ejer? Hey, er det dig, der vil gifte dig med hende? Gifte så! Du skal døl med at have et pap på hovedet, skal du! Det kan jeg godt sige dig! Altså, hun får adgang til visse midler og en vis samfundsmæssig status. Ved at gifte sig med sin far? Stedfar! Jeg er hendes stedfar! Nej, nej. Det går helt rigtigt for sig. Det er der ikke noget galt i. Og hvad så det der? Ja, hvad det? Tror du, vi er bange med et stykke papir, eller hvad? Det er lige nøjagtigt, hvad jeg tror. Hvorfor det? Hvad står der? Det er mine damer og herrer, er Victorias fødselsattest. Hendes fødselsattest? Og hvad så? Ja, tror du måske ikke, vi vidste, hun var født? Det er hendes fødselsattest, som viser, at Victoria kun er 20 år gammel, og derfor ifølge reglerne i dette land ikke er myndig,
Og det er derfor mit ansvar at tage ansvar. Det er derfor mit ansvar at tage vare på hende endnu et år. Hvilket lige kæmper tid til at planlægge brylluppet. Brylluppet? Ej, nu er det nok med alt det snak. Det kan jeg godt sige dig. Lillior! Min søn. Min egen søn. Hvad har du gjort ved min søn? Rolig nu, lille cirkusmand. Kvinde. Cirkusperson. Min ven, borgmesteren her, er læge uddannet, så vil jeg straks se til ham. Vil du lige flytte dig lidt? Flyt dig lige. Han skal nok komme så. Ja. Han skal bare lige have nogle varme omslag og lige et tonikum af rosenvand og en lille drys parmesan, så han god som ny. Der kan I se. Det er tydeligt, I ikke har styr på det her. Jamen, det er jo mit cirkus. Ja, det kan godt være. Men i hvert kan se, du ikke har styr på det her. Come on, you circus man. You are no leader. You should know better than trying to defeat us. Leave it to the expertise. Leave it to the power man. Leave it to the leader. Leave it to us. Let those lead. Let those lead that know-how. Let us lead. Let us lead that know-how. Let those rule. Let those rule that know-how. Let us rule. Let us rule we know-how. I will come back and crush you all! I will take what is right for mine. Og se så, kom væk herfra! Peter. Ja, for er det nok! Det er jo ikke fordi, hun pludselig bliver 21, bare fordi I fjolser har hugget fødselsattesten.
Og nu er det jo heller ikke sådan, at et simpelt papir kan forhindre dig at få et par på hovedet. Det sidste er ikke sagt i den her sag. Jeg vender tilbage. Jeg vender frygteligt tilbage. I skal fortryde. I skal alle sammen få se, hvad jeg kan gøre. Nå, nok om det. Vi har jo en forestilling, vi skal gøre start til. Jeg har et forslag til dig. Jeg er ikke interesseret. Jamen, skal du ikke høre, hvad forslaget går ud på? Kan du ikke høre? Jeg er ikke interesseret. Jamen, det er det. Så tag dog halvminut ud af øret, mand! Det er et forretningsforslag. Et forretningsforslag? Ja, et forretningsforslag. Og i hvilken natur er så dette forretningsforslag? Jeg så jo straks, at du er en mand af et vist format. Format? Ja, format og med næse for... Næse? Ja, med næse for forretninger. Hvis du forstår. Man kunne jo forestille sig, at du... Ja, man kunne jo forestille sig, at du... Må jeg sige du? At du mod et betragteligt beløb ikke ville have noget imod at... Imod hvad? Ja, du er ikke sådan en, som er bange for noget. Nej, du er vel praktisk talt frygtesløs. Ja. Jo, man ser det straks. Du ser frygten lige i øjnene. Du er ikke bange for at stikke hovedet i løveskab. Nej, du er den, som møder frygten med koldt blod, og som gør ja, alt... Nok om det. Hvad får jeg for det? Et anseligt beløb.
Hvor anseligt. Ret anseligt. Hvor ret anseligt? 20.000. 200. Hvad fanden er 200? 2.000. Du får 2.000, hvis du ikke har noget imod at gøre noget lidt... Lidt hvad? Spørg du ud. Amoralsk. Amoralsk? Hvad fanden er du for en klovn? Klovn? I can tame the king of lions, but not drown my in the fires. So the lioness, she left me, seems her destiny will test me. I can tame the whole savannah, but you kill me slowly, Hannah. Seems that liquor will control me, and that the devil will enroll me. I'm a brute and I don't care. Lack of morals doesn't scare. I know how to drive my sheet. I'm not afraid of the beast. I can tame the beastly lions, but not tame the beast within me. Should be shackled down in irons, but the beast got out in Berlin. I can tame the whole savannah, but you kill me slowly, Hannah. Seems the liquor will control me, that the devil will enroll me. I'm a brute and I don't care. Lack of morals doesn't scare. I know how to drive my sheets. I'm not afraid of the beast. Jeg vidste, han var vores mand. Nå, nok om det. Hvad skal jeg gøre? Ingenting. Ingenting? Ja, nu skal du høre. Når jeg kommer næste gang, så skal du bare gøre absolut ingenting. Hej, Hanna. Hej, Victoria. Har du lyst til at sidde? Oh, tak. Ja, hvad så? Jeg er altså ikke helt tryg ved det pantalon, han sagde, før han gik. Tror du ikke bare, det er tomme trusler? Han virkede lidt som et fjols. Jo. Et magtfuldt fjols. Et magtfuldt fjols med penge. Okay. Ja, og hans ven, borgmesteren. Altså, lægen, eller nærmere sagt ham, kvaksalveren. Ja, kvaksalveren. Nå, men hvad med ham? Han er endnu mere magtfuld. Nå,
han virkede lidt som noget af en kryster. Ja, men det må du altså ikke tage fejl af. Han er stinkende rig, og alle skylder ham tjenester. Så du tror rent faktisk, at han vil komme tilbage? Pantalone og hans ven borgmesteren? Ja, altså, Pantalone gør helt sikkert. Borgmesteren ved jeg ikke helt med. De er både bedste venner, men også rivaler. Det virker altså ikke helt lovende, synes jeg. Nej, slet ikke. Så hvad tænker du, vi skal gøre? Måske er det bare bedst, hvis jeg rejser. Hey, lille du. Sådan gør vi altså ikke her i vores cirkus. Og vi havde altså også problemer, før du kommer til. Og noget siger, om vi godt kunne bruge en som dig. Ja, men har jeg fortalt, at Silvio, han vil gerne giftes? Ja. Men Aurelio derimod, han vil gerne vise mig Bangkok og Nepal og London. Ja. Men. Ja. Men. Så Pantalone er nar. Ja. Pantalone, den nar. Velkommen, mine damer og herrer. Velkommen til det største cirkus i byen. Forbered jer på en forrygende. Vestlig. Forfærdelig. Fremmedgørende, fremragende forestilling. Læn dem blot tilbage i sæderne og lad dem forbløffe. Glem alle om hverdagens ræs, kredsende kunder og klienter. Glem dig regninger, rygsmerter, rivegilder, rufuske, gale katte, revne skind. Glem uretfærdigheden, råheden, urimeligheden, gråheden, fantasiløsheden. For her er... Trapezinid, Silvio og Isabella, Aurelia og Victoria, Petra, Pepita og Petrolino, Brutus, Fisken og Ugasken, Orson, Estemone og Hanna. Mine damer og herrer, velkommen til Grand Circus of Life and Death. Nu, mine damer og herrer, er I klar til magi, til trylleri og blive bedraget og betaget på samme tid? Jamen, mine damer og herrer, så tag godt imod Aurelio! Mine damer og herrer, vær klar til at slippe alt, hvad virkeligheden nogensinde har lært jer. Slip den kedelige, regnvåde hverdag, den prosaiske virkelighed. For her begynder magiens verden. Lige siden Newton i 1666 fik et æble i hovedet og opdagede tyngdekraften, har det været en universel lov, vi alle har taget for givet. Enhver ved, at hvis man taber et objekt, falder det straks til jorden. Men... jeg vil i dag vise jer, at der findes en ældre kraft, en stærkere kraft end tyngdekraften. Magiens kraft. På disse to spinkle klapstole er placeret et tyndt bræt. Victoria vil hente den smukke Desdemona.
Desdemona vil nu lægge sig på dette spinkle bræt. Om hende svøber vi et meget særligt stof, spundet af sydafrikanske silkeedderkopper. Dette stof har gennem mange års forsøg vist sig at være det bedste til at indeholde magi. Og nu vel, min yndige assistent Victoria og Orson, fjerne den ene klapstol. Og mine damer og herrer, før magien rigtig kan ske, har jeg brug for jeres hjælp. Vi skal sige nogle trylleord. Vi skal sige de gamle persiske ord, Yodar al-Khaks. Og I skal sige det med mig. Tre gange. Er I med på det? Yodar al-Khaks. Yodar al-Khaks. Yodar al-Khaks. Mine damer og herrer, giv en ekstra stor hånd til Aurelie og Victoria, Orson og Desdemona. Og nu, mit kære publikum, skal jeg høre jer. Er I klar til et godt grin? Kære publikum, det kan I sagtens gøre bedre. Er I klar til et godt grin? Jamen, kære publikum, børn og voksne i alle alder, alle køn, tag godt imod Petra, Pepita og Petrolino. Petra! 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 Hvor er du henne? Petra! Ej, ej! Hvad laver du så? Kan du overhovedet ikke høre, hvad jeg siger? Kan du overhovedet ikke høre, hvad jeg siger? Jeg kan ikke høre, hvad du siger, for jeg har ørepropper i. Jamen, hvorfor har du også propper i ørerne? Så kan du jo ikke høre, hvad jeg siger. Nej, det er jo det, jeg siger. Det er fordi, at jeg... Det larmer så skrækkeligt meget, når jeg snakker ind i det. Du må da ikke råbe så højt i den der megafon. Publikum bliver totalt døve. Publikum... Men hvordan skal vi så finde Petra? Vi skal jo på scenen nu. Petra! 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 Nej, publikum! Petrolino, du er en clown. Ja, sådan er det. Lider cirkus, og du er en klovn. Life is a circus and you'll get you down. But don't you get nervous, it won't let you drown. Life is a circus and you are a clown. Yes, life is a circus and you are a clown. You're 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 a clown. Life is a circus. Come on, look around. Yes, life has a purpose with circus in town. Life is a circus and you are a clown. Yes, life has a purpose and you are a clown. You're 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 a clown. A doing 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 little clown. A doing clown. A doing star clown. A doing clown. A doing clown. A doing clown.
og du er ikke en clown. Stop det her, cirkus! Nu er det afgjort. Det er slut med det pjat her. Jeg har skudt her. Nu er det endelig slut med cirkus på falden i Hatters Hollow. Hvad er det, han siger? Lad mig se det papir. Det er skødet. Orson. Ja, beklager mine damer her. Han kommer bare brassen her med de forestillinger. Ja, det er et skøde, der siger, at fælden i Hatters Hollow tilhører befolkningen og... Lige nøjagtigt. Og det er nemlig bystedet, der bestemmer i Hatters Hollow. Og det er dem, der bestemmer, at der aldrig mere skal være cirkus her på fælden. Her skal nemlig bygges... Det kan sgu da ikke bare! Der står nu befolkningen. Jamen, hvad siger befolkningen? Ja, hvad siger I? Nok med det. Det er bystedet, der bestemmer i Hatters Hollow. Og jeg er borgmesteren med mig, når jeg siger, at her skal bygges... Hanna? Han er sten død. Er han død? Ja, jeg ser sådan her. Ah! Nej! Oh! Jamen, okay. Forestillingen er slut. Vi kan godt tage hjem. Nej, vi har Nej. Til pause. Til pause. I skal blot gå til pause. Vi skal lige have fjernet hvide. Den er død, eller... Har han sagt det? Hvad nu sagt? Hvad? At her skal være boligblokke. Jeg bor et sted. Nej. Der skal være... Klassisk tilfælde af stivsind. Nej, stivnakkethed. Ja, jeg var jo læge, før jeg blev borgmester. Han skal bare lige have et par varme omslag, og så måske stilles op i den væg derovre. Hvad skal der være så? Ja, det glemte jeg helt at sige. Det er det bedste af det hele. Her skal være en bank. Ja, mine damer og herrer, kom tilbage efter pausen og oplev en bank. Ja, den er god nok. 20 minutter. Vi ses om 20 minutter, og der er bare herinde i hallen og ude i B-fløjen. Så vi ses om 20 minutter.
show is over. Se ha terminado? Das Spiel ist vorbei. Finito! Bank. Jeg begriber det ikke. Hvordan? Hvad er det heller ikke? Hvordan kunne vi få bank? Så er ham, den lille, han havde lige her, og så Jeg tror også, at mener andet med bank. Ja, hvorfor vil de lige lave en bank? Der er jo allerede en bank i Harders Hollow. Hvor mange banker har man lige brug for? Ja, altså, man kan jo ikke lade være med at tænke på, om det er mere gengæld for fanfarona og det med Victoria, end det egentlig er selve banken. På den anden side virker de, ja, nu er der jo mest borgmesteren tilbage, men det lader til, at penge og magt betyder en del for dem. Jamen, hvad gør vi? Mit dejlige cirkus. En bank! En bank! Mit lille cirkus. De skal bare have nogle tæsk, de passer. Ja, så lige af! Ja. Ja. Og så kunne vi jo også prøve at bruge hovedet den her gang. Ja, eller bruge det, vi er bedst til! Det er vi bedst, ja! Hvad er det nu lige, vi er bedst til? Vi skal holde sammen! Ja, vi skal samarbejde! Ja, det er det, vi skal gøre. Vi skal holde sammen. Kom, kom. Hej, Brutus! Ved du hvad vi skal? Vi skal holde sammen, for vi skal nemlig tæve de der... Hvor har du været henne? Ja, Brutus, hvor kommer du egentlig fra? Ja, det er vel min sag. Man er vel et frit menneske. Men Brutus, vi står der stadig sammen, ikke? Vi står der sammen. Vi står der sammen, gør vi det? Jo, vi står sammen, Pepita. Ja, vi står sammen. Thank you.
Hvor bliver de følelser du af? Nej! Stop! Det er den her vej! Nej, han siger herhen! Men skal vi ikke måle banken op? Du skal måle op til en bank. Det er jo cirkus, det der. Hvad er cirkus? Men skal vi ikke måle banken op? Du skal måle op til en bank. Den er der jo ikke endnu, din idiot. Nå. Og pas lige på med den der. Gud, hvor henrivende. Se lige, hvor malerisk. Se, det er sådan, de fattige og folkloriske typer bror. Åh, Jean Paul. Ja. Og så tror jeg, at den vogn derovre, den skal væk. Og nok også den derovre. Og hvad med den der? Hvad for en? Den der. Ja, til. Hvis det ikke bliver så væk af sig selv, så ved man aldrig, hvad det er. Hvad har I lige gang? Hvem fanden er I? Og hvad laver I mit cirkus? Dig. Din lussebus, der kan du så se at komme ud af mit cirkus. Ja. Der er bare lige den lille ting. Helt ærligt nu igen. Der er bare lige den lille ting. Det her, det er faktisk slet ikke dit cirkus mere. Lidt mere storhed for dette sted, og en ung kvinde med dine fortrin kunne have en god fremtid. Ja, som sagt, så skal jeg jo ligge i en bank. Ja, så er det godt med dig, din bank. En bank? Jamen, kan I da ikke se, at der er cirkus? Der har altid været cirkus hver sommer i 100 år her på fælden. Ja, altså lige indtil nu. Det kan jeg altså godt glemme, for vi står sammen. Gør vi ikke? Jo. Vi ja. Står sammen. Der kan I bare se. Ja, vi står sammen. Ja. Gør I bare det. Vi lige flytter jer lidt. Og Victoria, du bliver skønnere for hvert øjeblik. Unge ven der, den hoste. Er du blevet testet? Ja, det kan jo være ganske alvorligt. Jeg havde et tilfælde nogle år tilbage i Kolding. Uhelbredeligt, alvorligt tilfælde, og på trods af det ellers ufejlbarlige middel, varme omslag af forekskrementer og dråber af strychnin, så kunne han ikke reddes. Og det var ellers på trods af min ufejlbarlige ekspertise. Frelsens. Lad mig lige se, om jeg ikke har et par strychnindråber, I eventuelt kunne få. Ja, et par dråber af dem her. Det skal nok konkurrere jer. Ja. Åh oh, gud, altså hvor primitivt. Hvad det satan er det for en klovn? De var jo ikke her i, så kunne vi finde dem et andet sted. Lad mig lige se. Ah, de er her. Nu er jeg doktor! Nu er du rask, nu er du rask, nu er du rask, nu er du rask. Idiot! Det var dumt, det der! Og hvorfor er det? Petter! Jeg troede, vi havde en aftale. Ja, du skal nok få dine penge.
så hjælp os dog. Hvad er det dig? Hvad skal du? Tøj! Jamen, lille Victoria. Ja, kom du heller med mig. Jeg kan jo ikke efterlade dig her i det her menage, fordi jeg kan jo se, hvor det fører hen. Ja. Vi kan vel også lave de opmålinger en anden dag. Det her sted er også fyldt med syge mennesker. Ja. Er du sikker på, at du ikke skal med? Okay, jamen ja. Vi kommer tilbage og håber, at I er blevet raske i mellemtiden. Hej, Anna. Hej, Victoria. Jeg er faktisk virkelig glad for, at du kommer. For der er nok lige noget, vi bliver nødt til at snakke om. Hvad så? For mange år siden kendte jeg en mand. Og den her mand, han elskede os brudt, og han vidste bare ikke, hvad det var, han gerne ville. Så en dag tog han ud i Berlins gader og kom først hjem langt ud på morgenen. Pisse hamrende fuld. Og ja, dagen efter blev han sur. Han blev virkelig, virkelig, virkelig vred. Sådan for vred. Så jeg blev nødt til at rejse, både fra ham og fra cirkus. Jamen, det var vel det bedste så. Der var bare lige det, jeg var ikke alene. Hvem tog med dig? Det tror jeg, hvis nok at du gjorde. Hvad? Mig? Jamen, altså først var jeg ikke helt sikker, for du var så lille dengang. Og det var først, da Pantalone dukkede op, at jeg var helt sikker på, at det var dig. Pantalone? Hanna, hvad snakker du om? Da jeg havde forladt manden i Berlin, var jeg blevet gravid. Og jeg kunne jo ikke opfostre et barn med en mand, der kunne finde på at slå mig. Så jeg rejste videre til den her den anden mand, som også havde vist mig interesse. Og ja, han var rig, og jeg tænkte, det var bedre for et barn at vokse op et sted med en mand, der havde penge. Men det var det så ikke. Hvorfor var det ikke det? Fordi manden var ekstremt kontrollerende. Jeg måtte ikke have nogen venner, og jeg måtte ikke tage mit barn med ud. Og han fandt ud af det, og så tog han barnet, og ja, så jeg rejste. Og manden hed Pantalone, og barnet hed Victoria. Jeg prøvede alt for at få dig tilbage, men jeg vidste jo slet ikke, at I var her i Hatters Hollow. Jeg kan kun huske Hatters Hollow. Cirkus har været her mange gange, men jeg vidste jo slet ikke. Jeg har aldrig nogensinde måtte komme i cirkus, når det var på fældet. Åh, hvor skyer du aldrig nogensinde har været rejst. Og Pantalone? Ja, og for cirkus. Jeg ved det næsten ikke. Men hvad med manden i Berlin så? Ja, hvad med ham? Han kom i tanke om, at der var nogen, han elskede, og noget, han gerne ville. Men der var det for sent. Men var det så for sent? Nej, det var det jo selvfølgelig ikke. Nå, men der er nok lige en, jeg bliver nødt til at tale med. Hvem? En mand, som har glemt, hvad han gerne ville. God gamle Cynthia. Gamle tøs. Elefanter kan man stole på. Store, smukke dyr. Brutus, hvor var du? Hvad mener du? Jeg mener, hvor var du? Lige nu. Jeg var her hos Cynthia. Nej, før det var inde i cirkus. Du kom senere hjem. Hvor var du? Det er vel min sag. Jeg skulle fodre elefanten. Nej, vel?
Jeg bestemmer vel selv, hvor jeg vil være. Åndssvage, nyttesløse myder om ingenting. Brutus, det er vores cirkus og vores overlevelse. Vores cirkus? Cirkus har jo ikke en chance. Fanfaron er det opblæste fjols. Det nytter jo ikke noget. Ingen kan ordne en skid. Brutus, hvor var du? Men det nytter jo ikke noget. Jeg er sgu ligeglad. Hvad skulle jeg gøre? Han kom og sagde... Hvem? Pantalone. Altså ham, der er død? Ja, nej, også ham, men også ham, læge, borgmester, Fidusen. Ja, og hvad sagde han så? Ja, altså, han havde penge. Mange penge. Penge? Helt ærligt, Brutus. Penge? Det kan være, det tager det alligevel, altså. Så kan man ikke så godt gå fra med noget. Jeg er sgu lige glad. Er du? Ligesom dengang i Berlin? Berlin? Hvad mener du, Berlin? Ja, der var du også lige glad. Det var jeg vel ikke. Ja. Ja, og hvad med dig? Du rejste bare, du væk flere år. Hvor blev du af? Du så ikke ud til at blive en ret god far. Far? Men du var... Jamen, det skulle du have sagt. For så havde du ikke gjort det, som du gjorde, og drukket dig pissefuld, eller hvad? Jamen, prøv, det er Berlin. Jamen, for fanden, Hanna. Brutus, du var et bæst. Et brutalt bæst. Et fordrukt, brutalt bæst. Og se selv nu, fatter du ikke en skid. Du tager ikke ansvar. Ansvar? For hvad? For cirkus? Ja, og for din datter. Min datter? Jeg har det ikke. Mener du Berlin? Hvem er det? Hvad? Hende? Victoria? Victoria? Er Victoria min datter? Jamen, hvordan? Hvad så? Ja, hvad så? Ja, Brutus, hvad sagde du? Nå, ej, han sagde bare en hel masse brøvl, og nu skal han bare lige tænke sig lidt om. Thank you.
Jeg gerne inviterer jer til en lille anretning på Rådhuset den 27. klokken. Bla bla bla. Jeg har jo altid ville jer det bedste. Bla bla bla. I fremskridtet, fremdriften og frihedens navn, jeres højtagtede borgmester. Hvad? Står der det? Jeres højtagtede borgmester? Jo jo, jeres højtagtede borgmester. Den er god nok. Kom lidt skæv ind på hinanden. Ja, må han ikke vil lave mit cirkus om til en bank? Ja, han er ikke ret velformuleret, hva'? Det kan jo være til brugvalget med henblik på modtagergruppen. At der er hvad for noget? Er på hvad for en? At han tænker, at dem, der modtager brevet, ikke kan læse. Men altså, hvorfor må han invitere os på middag? Måske har han endelig... Er han urimelig? Ah, den slags typer. Ja, altså er der sikkert ikke indset noget som helst. Det er sikkert et trick. Et trick? Og hvad består sådan en trick, hun tror i? Og hvad får han ud af at være venlig ved os? At vi ikke slår ham med et stort kæm, altså. Hey! Jamen, altså, vi kan alligevel ikke slås, jo. Jamen, der må jo være noget mere. Oh ja, altså med den slags mennesker er det helt sikkert ikke, fordi vi så sultne ud, at de inviterer os. Altså, vi er sultne efter en mindelig løsning. Så, ja. Men hvad får han ud af det? Jamen, altså, sikkert bare, at... Han vil have ryddet os af vejen uden overhovedet at løfte en finger. Men er det nødvendigt, at vi tager på middag? Altså, jeg er faktisk lidt sulten. Det er altså sådan, de gør i de kredse. Hvis der er noget, så inviterer de altså på middag. Hvor ved du det fra? Ja, altså, det er rigtigt. Det der med middagsspiseri. Det handler for det meste bare om at... Ja, overtale. Jamen, hvad så, hvis vi to er stået? Ja, altså... Kan der ske noget ved det? Vi kan vel bare gå igen, hvis de prøver for noget? Med mindre vi bliver forgiftet! Nej, så lad os toppe og se, hvad han vil. Og så tager jeg lidt forsigtigt til maden. Jamen, når de kommer, så er det vigtigt, at de bliver imponeret.
det skal alt sammen virke storslået og rigt. Det må ikke være for dyrt. Tupperne fatter jo ikke noget alligevel. De kender ikke til kvalitet. Åh, oh, gud, nej. Og der skal være kanapéer. Men det må ikke være for dyrt. Så i stedet for laks og butterdej, kunne det måske være Marie Hild Sim. Haha, det. Eller, det kan sige jo med løbsteg. Ja. Nå jo, og der skal også være champagne. Men i stedet for, kunne det måske være hvidvin med Ramløse. Popvin i SodaStream-maskinen. Ja, det er der jo ikke noget. Nå jo. Og pynten. Toiletpapir. Paprør. Aviser. Affaldssække. Ja, glimrende, glimrende. Kom så og vågn op med jer. 1, 2, 3. Velkommen, venner. Velkommen, ja, bare kom ind. Velkommen. Velkommen til en beskeden anretning. Ja, tak. Det må siges. Ja, her på Rådhuset. Ja, værsgo til fejre. Der er kanapéer og champagne. Jajs, hvad delen er det? Ja, det er godt nok lækkert. Idiot, du tænker kun på mad. Mad? Hvem snakker mad? Og hvorfor er det, at jeg har puttet leverpostej på Marie? I har dybt genial. Hvorfor har jeg aldrig tænkt på det? Hey, tak. Jeg tror, jeg springer over. Ja, I skal endelig ikke lade jer ydmyge disse store slåede omgivelser. Vi er her jo alle som lige, men... Mener han de der dårlige malede kulisser? Jamen, hvis I har fået lidt forfriskninger, er det måske på tide, vi kommer i gang med dagens program? Program? Jeg troede kun, vi kunne blive inviteret på middag. Jeg sagde, der var en grund til, at man bare bliver inviteret på middag. Ja, vi har måske ikke været helt enige i fortiden om, hvad der skulle ske med fælden. Men vi kan jo alle blive enige om, at man ikke kan stoppe udviklingen. Man kan ikke stoppe udviklingen. Ja, nemlig. Og vi ser jo alle frem mod fremgang og velstand. Fremgang og velstand. Ja, fremgang og velstand. Og derfor er det så heldigt, at jeg har et forretningsforslag at gøre jer. Et forslag, der vil kunne sikre jeres fremtid. Sikre fremtiden, ja. Sikre fremtiden fjern fra disse elendige vilkår i tid, vi har levet under. Hvad i alverden taler han om? Heller det ikke. Som tidligere nævnt, skal jeg jo lige en bank. Nej, så er det godt med dig, din bank. Væk en bank. Jamen, I forstår det jo ikke. Det er for at sikre jeres fremtidige udkommende. Men hvis ikke er en bank, så kan vi ikke lave cirkus. Lave cirkus? Nej, netop. Vi slipper for larm, og jeres fremtid er sikret. Men hvordan skulle vores fremtid være sikret, hvis der ikke ligger noget cirkus? Ja, hvis der skal ligge en bank, hvor skal vi så være på Rådhuset? På Rådhuset? Nej. I misforstår. I skal jo være i banken, Fjolle. I banken. Nemlig fast arbejde, fast løn, ordnet forhold, arbejde hver dag fra 8 til 4. Nu skal jeg sige dig noget, din opstillede pingvin. Jeg skal æder på dermed ikke arbejde i nogen bank. Det der skød der, må jeg lige se det igen? Helt ærlig mand, vi har jo arbejdet i cirkus hele vores liv. Mit dejlige cirkus. Ja, og vi kan ikke arbejde i en bank. Altså, vi har overhovedet ikke lyst til. Og det behøver vi faktisk heller ikke. Her nederst på skødet er der en tinglyst servitut, som siger... Bla bla bla. Hver sommer kan fælleden i Hatters Hollow bruges til markeder, fester, cirkus og andet til gavn og glæde for byens folk. Ja, netop. Kan benyttes. Og til for eksempel andet som en bank. Nej, for hvis der ligger en bank, kan man ligesom ikke have markeder, fester og andet end den bank. Jamen. Jo, derfor har jeg også fundet et rigtig fint sted til jer, som kan være, imens I skal arbejde i banken. Kom, forlod den her vej. Det er et rigtig fint sted. Det er den her vej. Der er ovenlys, vinduer, masser af plads, havudsigt. Kom med, følg med den her vej. Ja, bare skynd jer ind. Det er rigtig dejligt for en.
ikke lidt trængt? Han lugter dårligt. Hvad er det her? Ja, nu I spørger, så er det jo faktisk historisk interesse. Det er et beskyttelsesrum fra 2. verdenskrig. Vi skal jo nok have lidt maling og noget. Må jeg anbefale gråt og sort? Farver? Jamen, der er jo engang lys herinde. Lad os komme ud! Hjælp! Hjælp! Mor! Nu har vi dem. Elefanten! Cynthia! Ja, altså, det er nu, vi har brug for elefanten! Cynthia! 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 Cynthia, hjælp! Ja, så ja! Så gør du noget, I fjolser! Der er noget, vi lige skal snakke om. Hvad? Elefanten. I rummet. Thank you.
Smoke, my magic sends shivers, but